Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas. Min kanal, velkommen til. Jeg skal til at have noget at spise. Min datter er stået op, og hun er faktisk godt humør i dag. Det var lige indtil nu. Lige indtil nu var hun i godt humør. Så det, jeg lyver åbenbart, eller også så endte hun bare lige, fordi hun bare var på tværs. Morgenmad, barn, Hobro. Ja, det bliver en hyggelig tur som altid. Lige der ned til Hobro og smide det der barn af. Og i dag det tror jeg, jeg prøver at sætte foden i måsen af hende, når hun skal ud der. Så vil jeg hjælpe hende med at komme lidt hurtigt ud. Jeg tror, det kan fremskynde processen lidt. Und? Ja, jeg ved godt. Sådan er det. Ja, men sådan er det at have børn. Man bliver bare ondsindet, hvis man ikke var det i forvejen. Det har jeg ikke rigtig... Nej, jeg var faktisk meget, meget sød i mine unge dage. Ja, det var jeg. Men det var dengang. Det er slut nu. Tal det masken her mere, og det er så sandt, som mit navn det er... Maler hjerne, for jeg er her. Velkommen til. Så er vi i Hobro. Og der er en lille muko. Og den er hurtig i dag, eller hvad sker der? Nej, den åbner bare døren for at lukke alt varmen ud, fordi den er så intelligent. Nå. Det er det mest intelligente bevægelse, man kan finde på jorden. Det er Emma. Hvad er med at tabe den ud af den lille lomme der? Det er også det lomme, du har kortet i. Nej, det er den her, dog. Det er en idiot, der. Vi ses, du med. Kan du have en god dag? Hej. Kan du have en god dag? Hun kan godt have en god dag. Det siger hun ja til. Ses, ja. Tak. Og fik hun lige møs på huen der. Den hue, den bliver bare så glad resten af dagen, det kan jeg godt sige. Prøv at se igen, så har hun for lange bukser. De ender med at blive våd, inden hun er i skole. Nej, de er ikke. Du går allerede i dem, mand. Din bums, mand. Du har lige taget dem på her til morgen, og så skal jeg til at vaske dem. Det er hårdt at være far. Gider ikke være far mere på fuld tid. Kun deltid. Det er hårdt at være far. Hvad jeg gerne vil sige? Nu ved jeg, hvor mange børn herr Pedersen han har. Prøv at være stille, far. Jeg ved, hvor mange børn herr Pedersen han har. Og han nyder hvert et øjeblik med dem. Så... Man skal nok mere til hans ord for gode varer. Jeg er bare sådan en sur, gammel, gnaven, opstødt mand, der lige pludselig skulle være far på fuld tid. Jeg ved ikke, om man kan lov at bruge det som en undskyldning eller noget som helst, men herr Pedersen, han ved lidt mere om børn, jeg gør. Han har 7 af dem i alle størrelser. Yes. Tillykke med det, herr Pedersen. Jeg ved, du er en glad far. Jeg ved, du er en god far og alt muligt andet med far. Jeg er på vej op mod bussen. Den skal jo hentes. Jeg tror måske... Altså, vi ligger på plus 1. 0 grader, minus 1. Den ligger lige og svinger der omkring de 3 grader. Og det sætter jeg jo et meget stor pris på, det kan jeg godt sige, fordi så er der snart færdig med alt det snegleri ude på vejene. Folk de kører 70, 50 og sådan forskellige træls hastigheder, som ikke er 80. Nu ved jeg godt, man ikke må køre 80 i byen, men alligevel, jeg synes bare, det er træls. Jeg vil gerne køre 80, hvor man kan køre 80. Og jeg vil gerne køre 50, hvor man kan køre 50. Og folk de kører bare langsommere end det. Så er nogle frygtelige mennesker. Bare fordi der er sne på vejen. Så få nogle ordentlige sutter på, eller tag ud og øv jer i det. Øvelse gør mester. Tag ud og udfordre jeres evner med de der biler der. Find en parkeringsplads, hvor der ikke er nogen. Træk lidt i håndbremsen, se hvad der sker, hvordan reagerer den. Altså, undersøg sagen nærmere, i stedet for bare at sidde derhjemme og så sige eller sidde ude i bilen og så sige den samme lyd, ikke? For det var ret træls egentlig, bemærker jeg. Jeg bemærker, det var ret træls lyd, Brian har lavet der. Jeg er lige her, ikke også? Lige står og venter på bussen, mand. De der banditter, der, mand. Det er hårdt før, drenge. Det er hårdt før. Jeg aner ikke, hvad der er galt med, men de kigger godt nok meget mystisk. Det gjorde de også dengang, da de gik herop. De ved, om det er sådan nogle fulde rækker, der har været til fest et eller andet sted, og så er de på vej hjem. Og klokken er 6:18 om morgenen. Og Peter, han kommer snart rullende ud derindefra. Nå! Det er ikke det, vi skulle snakke om. Jeg var faktisk på vej op til bussen igen. I får nogle nutter. Hej. Sidder jeg ved at kaste op, eller hvad fanden sker der? Fand mig glamour. Der er sit sær glamour. Ja, sær glamour. Ja, sær glamour. Jeg har været ude og sætte skolebørnene af, og jeg har ikke fået nogen tur efterfølgende. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg kører over på jeg kører over tanker. På den der, som ikke er Ingo. Og det er tankstanderen. Ja, det er jo tankstanderen. Yes, det er den helt. Der er ikke sket så meget andet, jeg har læst børnene af. Og så regner jeg med, at få ham der 9:25 eller sådan et eller andet. Fordi jeg skal aflevere om kl. 10. Og så må folk bare gerne lære at blinde ned. Og så må folk bare gerne lære at lade mig køre med langt lys. Det kunne være fedt. Hvad er der galt med den der? Nå, det er en trailer og en bil med manglende forlygt. Okay, gør noget. Det var det, der foregik. Nå, man bliver sådan lidt forvirret i mørket. Det her sådan, skumringen er det jo nok nærmere. Det er nok nærmere en skumring, det her. Det er lige mellem dag og nat. Og især når solen ikke er over, fordi vi har masser af regn på forruden. Vi har haft lidt slud. Jeg tror faktisk, det er slud, vi har mere end det regn. Som jeg sagde tidligere, det ligger lige på nulpunktet. Det er ikke meget plus og ikke meget minus. Jeg tror, jeg mødte en enkelt minusgrad enkelte steder. Og resten er sådan set plus 1 grad.
til dem, der nu er vejrinteresserede, og så er der dem, der er dyreinteresserede, så er der dem, der er bus- og bilrelaterede interesserede, trafikinteresserede, trafikmeldinger. Der kommer faktisk mange ting herovre fra. Barndomsminder. Min barndoms gade. Jeg er din svæsens rod. Jamen, det vidste jeg. Jeg kunne en lille smule af den. Ikke mere lys til jer. Jeg glæder mig til min manifoldarm, så vil jeg også prøve lige at lave lidt timelapse til jer ud af vinduet. For lidt at se på, ud over mig. Og et eller andet dag, så skal det her nok blive godt. Det er jeg helt sikker på. Fordi jeg regner ikke med, at alle mine videoer skal vokse til 49 minutter. What the beep? 49 minutter. Jamen, det var faktisk lige efter, jeg var stoppet med at vlogge i går, så kom der meldinger ind omkring, at der var nogen, der var begyndt at abonnere igen. Altså, jeg siger det bare. Jeg begriber det ikke. Jeg regner med, nu løber den død. Nu ligger den så ned her på den anden side af 400. Måske så når den engang 400. Mut, den kom lige over 400. 411, det er sidste gang, jeg kiggede. Og i går aftes, så kiggede jeg, der hed den 407. Altså, jeg ved ikke, hvad I render rundt og laver om natten, men altså, tak for. Tak til jer, der ingen søvn synes, I har behov for. Fuldstændig vanvittigt. Og hvis jeg er god til at falde i søvn til, fedt nok. Jeg er bare glad for, at jeg kan bidrage med et eller andet. 100. Og så alle de dejlige visninger. Jeg begriber det ikke. Jeg fatter det ikke. Jeg kan lige så godt bare sige det, som det er. Det gør jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor I kommer fra, og hvorfor I først kommer nu. Fordi jeg har da trods alt eksisteret i hvad? Ja, jeg må ikke sige 7 år, det ved jeg godt. Men jeg havde 2 år med en engelsk kanal. Og det, holda ned, det gik af HT. Det var nok gæld. Og så fik jeg oprettet den her, på grund af, at jeg begyndte at bevæge mig med danske YouTubere. Og det synes jeg egentlig altid var meget hyggeligt. Og så også det, at mine venner og mig er biografer og sådan noget, så var det bare lidt nemmere at køre det på dansk i stedet for engelsk. Og så igen, så synes jeg, at jeg begyndte at gentage mange af mine egne ord. Fordi at jeg ikke rigtig havde nogen at udvikle mit sprog sammen med. Jeg havde ikke nogen at pingponge med, som jeg siger. Derfor så bliver det bare lidt trælsere. Vi har lige en hund og en dame, tror jeg. Det ligner en kvindelig gang, det der. Ellers så er det en meget feminin mand. Men det skal der også være plads til. Så fint. Ja, den er fedt af lille brof. Ej, det var så fedt af lille brof. Ej, det var det faktisk ikke. Det var en labrador. Så I ved selv, hvor stor labradoren er. Den ligner en labrador noget. Ja, vi kører på den her snevej her. Snedækket vej. Det eksisterer stadigvæk enkelte steder. Så ligger landevejen lige derovre på den anden side. Men man får bare skåret så mange kilometer af, i stedet for at køre ind omkring Arden, for at køre ud igen, for at køre. Hvad var det, jeg var ved at sige? Det var noget omkring... Jo, jeg aner ikke, hvor I kommer fra, og det der med, at jeg har... Jeg har det ikke trænet en 5 års tid efterhånden. Er det så længe, jeg har haft den her danske kanal? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Jeg prøver at huske det, men det går ikke så godt at huske det. Det gør det faktisk ikke. Det går faktisk lidt i kage bagværing. Vi kan godt nå det. Den skal alligevel ind i en 60 km zone, så den bør sætte farten ned. Den bør sætte farten ned. Herovre, der skal vi lige passe på, der er gensne. Det jeg vil sige, det var, at jeg forstår ikke, hvor I kommer fra. Når jeg har eksisteret længe, og jeg har været vedvarende længe, men kun med en enkelt dag om ugen. Og så er der kommet, nu kommer nok noget fra her. Ikke Kevin P, men her P. Her Pedersen. Lige om snart, så falder der en eller anden besked, når han har hørt det her. Jeg har sagt til dig, det er sådan og sådan og sådan. Og dop. Og det er også rigtigt. Nej, se, der er endnu en chauffør, der har forstået. Du har en kirke, du har et WC. Lige der. Jamen, det er simpelthen så luksus, at vi er chauffører. Når man først har fundet ud af det, så er det faktisk ret luksus. Og indtil da, så kører man bare rundt og håber på, at man snart kan komme på WC. Hvor er der WC? Jeg går i panik. Det var en af de tidligere vlogge. Det er den der kirkepenge, hvad den kirkeskat, den går til. Og jeg synes faktisk egentlig, det er helt okay med mig, at der er sådan nogle WC'er rundt omkring. 100%. Jeg får brug for dem. Jeg har brug for dem. Jeg har benyttet mig. Men det som der undrer mig, det er bare, at man har været i gang så længe. Jeg har ikke været uploadende hver dag, men én gang om ugen. Og det har jeg gjort i 3, 4, 5 år efterhånden. Jeg har dårligt med tidsfordelse. Det har jeg faktisk. Det kan godt være, at det kun er 3 år. At jeg har lavet dansk YouTube. Jeg mener altså bare, at jeg har været med til Holst. Holst, det er hans femte, det var hans femte år. Det er hans femte år i år, ikke? Eller var det hans sjette år i år? Femte år, sjette år. Det ved jeg faktisk ikke. Femte år, sjette år. Et eller andet stil. Og så vil jeg bare sige, at Holst Grillfest er super fedt. Og det er en af de ting, jeg prøver at huske tilbage på, for at mindes om, hvor mange år jeg egentlig har lavet det her. Førhen der brugte jeg det, der hed Supernova. Og det var sådan en lille awardshow, hvor vi forsøgte at gøre noget og løfte
løfte andre YouTuber og give dem kredit. Gør noget. I stedet for det altid er de store YouTuber, der vinder hele PU. Jeg ved godt, at de store YouTuber har også fået... Altså, de har deres rettigheder, det ved jeg godt. De har gjort det godt og dab. Men alligevel, små YouTuber skal også anerkendes. Hvorfor skal de ikke have noget klap på skulderen og godt gået? Og det er jo med en god video, godt lavet, godt klippet, godt... redigeret, godt streamet, godt et eller andet. Så derfor så tænker jeg bare, at sådan noget, det skal man have lov til at lave, men det her eksisterer ikke mere. Og jeg synes, det var et mega godt projekt, og jeg vil ønske, at det fik nyt liv. Det blev pustet op til noget, det blev pustet op til noget nyt. Så hopper den gear ud igen. Og så vil jeg ønske, at det et eller andet sted blev til noget igen. For små YouTubere, altså det er også fedt at have noget samles om. Jeg vil bare gerne være sammen med YouTubere, der synes, det er fedt at samarbejde. Jeg vil bare gerne være sammen med YouTubere, som gider lægge kræfter i ting og sådan noget. Og det føler lidt med Holst Grillfest. Og det er derfor, jeg gerne vil tage det over et par dage før og give den gas. Hjælpe dem med at sætte telt op og hjælpe dem med at rejse det og sætte anlæg op. Og lige også et par dage til at hjælpe med at pakke det ned og sådan noget. Altså jeg vil gerne gøre noget, hvis jeg fornemmer, at folk er engageret i det, hvis jeg kan gøre noget for at hjælpe det. Ikke nok med, at jeg gør det der, så tænker jeg, så betaler jeg også for kost og logi, fordi altså de andre, de kommer og smider 25 kroner til morgenbrødet, og det er det. Jeg er der 3 dage, 4 dage, spiser og får tag over hovedet, så synes jeg kun, det er fair nok, at jeg smider et eller andet til det. Og det går lige ned i hans for, det ved jeg godt, men det er til at dække udgifterne, som han har, fordi han siger, så længe det er sjovt, så gør han det gerne, for det løber ikke rundt. Altså det er ikke noget, han får penge ud af. Du skal selv medbringe din mad og din drikkevare, han lægger bare grill til, og han synes, det er mega hyggeligt. Og musikanlæg igennem hans bror. Altså, der er så mange gode ting, når man gider at samarbejde, og finde ud af, hvem man skal samarbejde med. Og Holst, han vil gerne. Han er en dejlig dreng, og jeg er helt vild med ham. Og jeg synes, det er et fedt projekt, han er gang i. Så derfor støtter jeg det gerne. Jeg tror, jeg smed 750 kroner sidste gang. Og det synes jeg er super fint. Det er en gang om året. Jeg kan nå at spare op til det igen. Jeg går til et godt formål. Nu er vi ude og handle sammen med ham sidste gang. Jeg tror, vi brugte omkring 1400-1100 eller sådan noget. Og det er noget, han bare lægger på bordet. Og han spørger pænt, om man har lyst til at hjælpe ham med at understøtte det her ved at smide 25 kroner. Han render ikke rundt og prikker folk på skulderen, og så siger det, du skal lige huske 25 kroner eller sådan noget. Altså, det gør han ikke. Og derfor så tænker jeg, at får han 750 af mig. Fordi jeg har spist, og jeg har hygget mig og drukket, og jeg har sovet, og jeg har taget bad, og ja. Ej, jeg synes, det er så godt. Da jeg stod derovre, der var koldt udenfor, så havde mit underliv, det er sådan ligesom om, den skulle bare tisse lige pludselig. Så jeg skyndte mig hjem og fik tisset. Fordi jeg var ved at være træt af, at den skal bestemme, at jeg skal tisse. Jeg ved godt, det er noget mærkeligt noget, men jeg tror, det er psykologisk. Jeg ved det ikke. Men så snart jeg styrer bilen over, så skal jeg tisse. Og det skal den bare ikke have lov at bestemme, den LORTE-krop. Men jeg vil gerne lov at byde de nye abonnenter velkommen. Og der har vi simpelthen en, der hedder Nico. Jeg så spørgsmålet, om jeg udtaler det rigtigt. J-E-N-N-I-R, Jerner. Nico Jerner. Det er 15 timer siden, du er abonneret. Tusind tak, fordi du abonnerer, og velkommen til. Den næste abonnent, det er Alex. Tusind tak, fordi du abonnerer, og velkommen til. Så har vi simpelthen en, der hedder Anastasia Sofie Knudsen. Tusind tak, fordi du abonnerer, og velkommen til. Altså, det rører mig dybt. Det gør det, altså. At de kommer hen og vælter mig på den måde. Det er helt fantastisk. Så har vi en, der hedder Tobias Christensen. Tusind tak, fordi du abonnerer, og velkommen til. Så er der styr på det, og så ved jeg ikke, om jeg vil følge op i løbet af dagen. Men jeg tænkte, jeg vil lige have hjem og gøre det. Ikke for, at det skulle være alvorligt eller noget som helst, men bare for ligesom at komme hjem og gå på WC, og så det der tankstanderi derovre, det gik ikke så godt. Nej. Og så har jeg har cirka en halv time til at skulle være ude af døren, så der tænkte jeg, der går lige komme hjem og sige hej til Kirsten, måske redigere lidt, eller et eller andet i den stil måske. Fordi nu lavede jeg et 15 minutters klip. Det er simpelthen forholdet. Og en gang så sidder jeg bare og kævler, og så glemmer jeg helt tråden, og så farer jeg bare rundt, og det bliver noget værre jøl og pangel og noget rod, og noget rigtig bøvl en gang imellem. Yes. Det er ikke altid lige nemt at holde den røde tråd. Nej, det er det altså ikke. Men jeg vil smutte over, og så vil jeg redigere og se, hvad jeg kan få ud af de 15 minutter, jeg har lavet indtil videre, inklusive det, der er her på den her. Yes. Så det er det, jeg kaster mod i nu. Men jeg tænkte bare, det var rart nok med noget andet lys og sceneopsæt. Og det kunne godt være, at vi skulle gøre det her sådan til en fast tradition. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af det. Yes. Jeg er den der smule. Hej så. Jeg har lige en enkelt en, jeg vil tilføje til den her absolut fantastiske mængde af mennesker, der abonnerer på min kanal. Og den her, den hedder S-H-O-T-T-A Shota. Det er sådan, jeg end tænker det udtales, og så hedder den 2999, eller også hedder det 2999. Det ved jeg faktisk ikke lige, hvordan du vil udtale det, men det er okay.
Pointen er, at du har været så nuttet og søg og abonner på min kanal, og tusind tak for det. Så går vi igen. Drengen, som skulle med der 9.25, han skal heller ikke med igen da. Det var da bare lige en nedtur. Jeg er så på vej op efter de der børn klokken 12 for at se, om der er så en, der ikke skal med og har lige meldt det ind, og en, som jeg vidste fra i går, at hun heller ikke skulle med i dag. Så der er kun en tilbage deroppe, og det er en dreng, og han skal med hjem. Men de to andre, det var Tyrsa, og det går også nok. Altså, når jeg får det at vide, og jeg stadigvæk er en tilbage, jeg sidder og bliver lidt irriteret, hvis det er. Jeg ved sgu ikke, om der er noget galt med mig. Fordi jeg føler mig lidt som en gammel sur knævenmand hele tiden, faktisk. Folk de siger bare, de har så meget andet i deres hverdag også, og det skal jeg lære at huske i stedet for. Det er ikke kun mig og min verden, der fungerer. Vi er jo alle sammen del af et stort netværk. Det er noget ævle fyr. En stor møllehjul, ja. Netværk, miljø, ja, det giver nok det samme. Jeg tror mere, det er det der med, at det billede, det er tanken, det er det der med, at jeg skal ud og køre og bruge brændstof, slide på køretøjet og alt muligt andet, hvis det ikke er nødvendigt. Og det tror jeg, det er noget, jeg har et problem med. Jeg skal kigge indad. Ja, slemme mig. Men jeg er på vej til Skørping Skole for at hente, børn kl. 12. Og det er så kun et stykke, der er deroppe. Så den kører lige op og hente. Ukendt nummer. Og det gider jeg bare. Jeg gider ikke at svare ukendte numre. Hvis du vil mig noget, så må du skrive en besked. For jeg svarer ikke på sådan nogen der. For der er så mange sælgere, der bare vil sælge mig. Og de har nærmest ikke lyst til at lægge røret på, når de først har fået hul. Jeg tror de kan overtale en, og så har de alle de der salgs. Og problemet er det der med, at jeg er sådan en af dem der måske godt kan. Hvis jeg ikke har sat mig for, at jeg vil ikke købe noget i det, jeg svarer røret, så vil jeg ikke købe noget, fordi så har jeg sat min hjerne for, at det gør vi ikke. Og så er det sådan noget med, at så cutter jeg dem bare af og siger nej, det er nej. Og så lukker den der. Jamen jeg bliver sådan provokerende og flabet på en og samme gang, og det er heller ikke fair. Men igen, de skal ikke ringe til mig. Jeg gider ikke at have deres afføring. Og så vil jeg hellere have, at de til dem, der så skal have fat i mig i forhold til min datter eller noget andet, jamen så ligger den besked, så jeg kan ringe tilbage. Altså det er lidt svært at ringe tilbage til nogen, der ikke lægger en besked. Fordi jeg skal ikke ringe tilbage til en sælger, og sælger, dem er der en del nemme nok af, dog. Det kan jeg godt sige, at vi tager en chance af. Jamen, det var fordi, det jeg mente med, at der var en chance, det var, at der var sådan en hel hjørne af sne ind over et vejflade, som jeg mener, jeg plejer at køre på. Så jeg mener, jeg kørte på asfalt der. Og ellers så finder vi ud af det lige om lidt, når det er, at vi kører nedad igen, fordi vi skal samme vej tilbage. Og ellers så kommer vi op gennem Rebild Bakker. Jeg ved ikke, om I gider se dem. I så dem vejen ned, I får dem lige vejen op. Så er man i Rebild By, det kan I godt se. Rebild Bakker før Rebild By, det giver god mening. Men jep, det er der vi er. Og så til Skørping. Der var klokken 12 børnene, yes. Og så er der... Så gik der noget 10 hjemme på divaen. Fordi jeg egentlig ikke rigtig havde optaget noget derfor. Jeg sådan ligesom... Jeg gik lidt i stå efter, jeg satte mig selv det der kvarter der. Det synes jeg godt nok var lidt voldsomt. Et helt kvarters optagelse, hvor jeg bare sad kæveløs. Og det skulle også have til at give en eller anden form for mening, så det arbejder jeg også lidt på. Vi er på vej til en lille bitte lokaltur. En pige, der skal fra arbejde og hjem. Så det er det, vi er gang i lige nu. En lille lokal fasttur. Det lyder faktisk bedst. Så det er det, vi er gang med. Og så derefter formodentlig skolebørn. Det kan godt være, at den der lille bitte en er presset ind. Gør de jo samtidig, fordi det er meget, meget tæt på hinanden. I forhold til kørselstiden til at komme over til skolen fra det stop, der er cirka et kvarter. Og der mener de altså godt, at jeg kan nå at hente derovre fyssen og så køre hjem. Så i dag så lå jeg bag en af mine gamle skolebørns mor. Hun har en tung fus. nu skal jeg se. Han har sådan set abonneret på kanalen, så nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Hun er lyshåret. Hun har muligvis ADHD. Hun har en mand, og han arbejder med batterier. Det var sådan en lille... Så uden at sige nogle navn, så ved drengen højst sandsynligt godt, hvem vi taler om her. Men jeg er på vej derover, og det var sådan set bare lige det, jeg vil sige. Nu må vi se, hvad der kommer efterfølgende. Så er den tur kørt, og der var ingenting imellem den tur og så mine skolebørn. Så jeg kører direkte over og henter skolebørnene her. Jeg tager det så bare stille og roligt. Vi ligger og tuller med 70 uger motorvej. Ej, det gør man ikke. Og det er også fuldstændig rigtigt. Jeg vil ikke have. Så det er på landevej selvfølgelig. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der nogensinde har hørt om den her forbistrede spritrute. Der er mange spritruter rundt omkring, men der er margueritruten. Så det er en helt anden snak. Det er noget af det pæneste, vi faktisk har her i Danmark. Efter bedste overbevisning af staten og sådan noget der. Og nogle andre mennesker, der er sådan interesseret i geografi og sådan nogle forskellige ting at sige.
de har ligesom de her steder her, hvor de ligesom siger, at de ligesom har en lyst til at så sige, at der kunne folk godt være interesseret i at tage hen. Så der kører man så Marguerite-ruten, og ved at køre Marguerite-ruten, så får du den her fantastiske oplevelse af dansk natur og dansk noget. Det gør man nemlig. Marguerite-ruten er bare bedre end sprit-ruten. Det er bare lige noget, jeg vil sige. Det er bare lige det, jeg vil sige. Det var faktisk det, jeg vil sige. Det kunne gøres mere kort, og det er Brian bare ikke god til. Brian er ikke god til kort. Kort, det er kedeligt. Kort, det er en kort fornøjelse. Kort, det er bare træls. Så det gider vi ikke at bruge vores tid på. Så er det ned med antiloope op med Brian. Yeah. Okay, det er så ikke lige antiloope, men det var det, jeg sad med i hovedet. Det var suspekt. Bare lige så vi det på det rene. Jeg ved godt, hvad vi har lyttet til. Eller det håber jeg i hvert fald, jeg gør. Og hvis jeg ikke gør det, shoot, man, det er noget pølse. Også det er noget pølse. Læser skolebørn af på vej hjem. Datter kommer hjem, laver kylling til aftensmad. Så ved jeg egentlig ikke, hvad der ellers lige kommer til at ske dog. Han er mega dårlig til at hilse ham, der. Som i ultra dårlig. Altså, jeg prøver at være der. Jeg har gået på mod. Optimisme. En eller anden dag, så kommer han til at give efter og siger, nederen, jeg hilser alligevel. Sygt. Det er bare trials, når det sker, det kan jeg godt sige. Ja, det er noget pølse. Jeg har sagt, at jeg er på vej hjem og har læst skolebørn af, og jeg er sådan set færdig med vormløb for i dag. Yes, vi kører lilla på brumbassen. Brumfluen. Hvem til dig her, Pedersen? Hvad var det, der også var en, der kaldte mig? Fuzzy-buzzy. Fuzzy-buzzy. Det var det, var fuzzy-buzzy. Fuzzy and buzzy. det var faktisk... Ja, den kan man lige til at tænke på. Den var god. Den var også god. Og får jeg også lige et klip med Kirsten, så har vi dækket alle folk ind af dem, der skulle have lyst til at kigge forbi. For så er der både hund, så mangler bare barn. Hund og børn og barn, og det er bare det hele. Og så er der musik. Hvad er noget? Hvorfor skal du spise med fingre? Okay, det er mega dårlig kvalitet, fordi der er så mørkt herinde. Jeg kan ikke komme ind til bur. Oh my god, jeg skal bane. Jeg skal bane for at komme ud igen. Ah, biffen den dag. Biffen den dag. I dag er biffen. Det er det biffen. Skal biffen. That's the only thing that works, man. That's the bit full. You know, when you got a bit full, you don't go back to nothing. To absolutely nothing. The bit full is the only thing that matters in the world. Ja, det er totally brilliant. Men det er godt, men nu er han der, og lyset er derude, så vi kan ikke se, hvad jeg kan se. Lys! Nej. Jeg havde virkelig krydset fingeren for, at det var det, der skete. Kunne vi se det? Jeg ved det ikke. Det bliver spændende. Så er barnen kommet hjem, og hun har været i bag, og hun er bare så helt vildt glad, at hun smækker med døren, for eksempel. Det er bare sådan noget, børn de går rigtig meget i, når de er helt vildt glade. Så smækker de med døren, fordi det er bare det bedste, det er at smække med døren. Så smækker man lige med døren. Du skal ikke ud og spise sne, du kan godt glemme det. Så dalen, den bøfhund der, mand. Hvad sker det et eller andet herovre, hvorfor det? Er det mit barn, der har været herovre? Det er den. Hvad er det herovre, løber lage? Den lille barn der, mand. Det var typisk børn, der løber lage. De laver stort set ikke andet. Nej, det gør de stort set ikke. Jeg står lige og kigger efter. Jeg tror nok, jeg havde nogle konfritter, der røg herude på et tidspunkt. Det gjorde jeg også. Men der er ikke nok til to. Så jeg tænker, vi blander dem lidt med dem her. Det hedder rodfrugtsfritter. De er altså, de røde kartofler der, de røde fritter der, de er så gode. Dem giver jeg edders brug den godt nu. De har sådan en sødme over sig, så det er bare rigtig godt. Og så kylling, og så en eller anden pose grøntsager eller sådan en eller anden. Så ryger hele skidtet bare i ovnen. Vi skal lige huske at slukke lys. Hvorfor husker du mig på det? Hvor er du sød at huske mig på det? Jeg synes, det var mega godt. Og så skal vi lukke døren i hvert fald. Det er mega godt gjort af dig. Lige husk mig på. Jeg skal huske at slukke lyset. Ud af de lokaler, jeg går ind og ud af. Du kan godt glemme det der med at spise sne. Hun har ikke flyttet sig, siden jeg sidst sagde det. Hun skal ikke spise sne. Det giver bare, ikke? Hun skal ikke gå og æde sne, der er den lille startabuff. Jeg har glemt. God damn it. Så har I lige fået en hel masse uden mikrofon. Neder. Så hvordan lyden den lige er på det? Det er hul, og det er træls, og det er... Lortemot. Men min datter har bestilt kylling, og det har vi lige herinde. Vi har været over at hente komfritterne, og de var bare mega træls at hente, fordi at GoPro drillede igen. Så jeg skal til at lave noget aftensmad, fordi jeg faktisk også vil være lidt småsultan. Jeg tænker også, min datter, hun er småsultan. Det plejer hun som regel at være, når hun kommer hjem fra skole. Det plejer ikke at gå særlig længe, hun spørger. Far, skal vi ikke snart have noget at spise, eller hvad? Far, skal vi ikke have noget spise, far? Og så plejer jeg som regel at være sådan en, jo, det skal vi nok. Og så får hun at spise. Så, det er det, vi gør nu. Tag det der,
og fikser det der. Og laver det der til et eller andet måltid, der kan spises. Flash the baby! Helt op i the baby face. Så er der faktisk serveret. Det er med iste. Nej, det er min datters valg. Nå nej, det er mit valg. Nå, så kyllinger. Det er min datters valg. Yeah, datter har valgt kylling. Hun har valgt banæssovs. Så har jeg valgt jeg pomfrit, og hun vil gerne have haft spaghetti, så åbenbart. Det vidste jeg ikke. Kyllinger, softice og pølser. Nej, det har intet med spaghetti at gøre. Nej, okay. Det var sådan set det for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Brum, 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 brum.